I dag har vi tre kendinge med. Egon Petersen, Lina Amalie Lund og Ove Buchwald. Og det, vi skal tale om i dag, det er noget så fantastisk som, at man skal købe. Hvis man skal have et telt slået op, så kan man risikere, at man skal have en byggetilladelse. Altså, hvis man skal ud og sælge pandekager på et marked, eller have en tombola i gang til et eller andet velgørende arrangement, eller måske et telt til konfirmation hjemme i haven. Hvis man skal slå en pløk i med en gummihammer og binde en bardun i, så skal man have en byggetilladelse. Hvad siger I til det? Ja, det, jeg synes, det er synd, også når man ser, at der er mange, der sælger deres gamle møbler og legetøj og alverdens ting. Og hvad vil de med den byggetilladelse? Ikke? Er det fordi, de er kontrolleret i skat eller moms, eller hvad vil de? Og skal med deres gamle ting, skal så betale skat af det? Og jeg ser, at når vi kommer til udland, så elsker vi at gå igennem de der lange bane med store telte og gamle ting, og vi går og rager i dem. Der er nogen, der køber noget af det, ikke? Det er det også. Men det er jo hyggeligt. Det er sgu hyggeligt, som bare pokker. Og er de ting, man vil være med til at nedlægge, eller hvad vil man det bygge det af? For man kan jo ikke få noget ud af det som sådan. Nej. Kunne du tænke dig at gå ud og sælge bøger, sådan, hvis du alligevel sådan har mulighed for et åbent sommermarked, når du skal op til at have byggetilladelse først? Altså. Jeg vil sige, det komplicerer det jo nok. Altså, det er jo nok godt, man er måske ikke så... Man er nok ikke så impulsiv i forhold til det i hvert fald, at slå noget op. Altså jeg vil sige, at jeg kan se det i forhold til store arrangementer og sikkerhedsmæssigt og sådan noget, men i forhold til, hvis man holder et lokalt bagagerumsmarked eller et eller andet krammermarked et eller andet sted, hvorfor er det nødvendigt at skal have ingeniører ud og det hele og det andet, medmindre det er store cirkustelte? Det, jeg forstår det ikke helt. Hvorfor finder man på sådan noget ud? Jamen, jeg tror, det er skrivebordsarbejde i København. Det kan ikke være andet. Men altså, nu skal vi så lige tage grænsalt. Det er kun telte, som er over 50 kvadratmeter. 50 kvadratmeter, det er for eksempel et telt på 5 gange 10 meter. Og dem findes der rigtig mange af. Jeg kan sige, at i Vamdrup, der har vi i Handelsforeningen, der har vi tre telte. Mm-hmm. Så de holder sig lige nøjagtigt inden for det der. Det skal jo ikke søges byggetilladelse for det. Og den anden ting er, at jamen, mange af de telte, der er sådan noget. Jamen, hvad sker der så nogen, hvis der kan brænde i den, så kan det hurtigt komme ud fra sådan et telt? Det er skrivebordsarbejde at lave dog. Ikke spor andet. Nu siger du 50 kvadratmeter. Ja. Det vil sige, at man kan godt forestille sig, at i fremtiden bliver alle telte 48 kvadratmeter. Ja, så er det overhovedet ikke nødvendigt med alle de andre. Nej, det skal ikke undre mig. Det skal det ikke. Nej. Men jeg synes, det er fuldstændig med galimatias, det der. Det er der. Jamen også som vi talte om lige før ude bagved, at det her med, at det skulle måske have været de nyere telte, altså hvis vi nu har et telt fra 70'erne, eller 80'erne, 90'erne, altså at der var det en anden måde at bygge på måske, eller der var nogle andre sikkerhedsforanstaltninger, man havde dengang. Og hvis man nu har brugt det her samme telt igennem de sidste 20 år til sin familiefest derude i haven, hvorfor skal man så lige pludselig have folk ud for at godkende det? Mm-hmm. Så man skal måske se på, hvis man skal have de her regler, den skal eksistere, at det så skal være mere opdateret i forhold til sådan nyere produktioner, mm-hmm, måske. Ja, og hvis man skal sætte pandekager sådan noget, og det koster for eksempel, vi hørte, at vi 2.500 for sådan en byggetilladelse, ja, så skal der altså sættes mange pandekager. Ja, det skal der. Ja, det skal det jo. Og så er det jo mange der, det er jo et spørgsmål om, at stryge alt, hvad det her telte, undtagen cirkustelte, fremover, så vil hyggen gå af miljøet i hvor man har majsmarked og hvad man ellers har, ikke? Det er jo forsvinde, og det synes jeg, det er synd og skam for en by. Det, man tager det levende af en by mange gange, når man tager sådan noget væk. Der er måske nogen, der kan finde på at sige, at det er det her EU en gang til. Ja. Altså, at byråkratiet kommer kravlende ind fra alle sider. Ja, det ved jeg ikke, om det er, men det tror jeg ikke, det er. Jeg tror, det er direkte over fra København, at det er lavet det der. Det tror jeg bestemt. Michael Legare, han er jo meget imod det der. Han prøver at se, om han kan få omgjort det der. Men en anden ting er jo, at hvis en sportsforening, som sætter telt op, skal for eksempel betale 2.000 kroner for at få sådan et telt godkendt, eller skal have en byggetilladelse, jamen mange gange så er det jo penge til sportsforeningen. Det er jo synd sådan noget. Så tjener det ingen penge. Det forstår jeg ikke. Det gør jeg simpelthen ikke. Det gør jeg ikke. Man kunne jo også godt forestille sig, at sådan et telt, det kunne bruges, hvis det bliver regnvejr. Så man kunne altså genføre et arrangement, uden folk bliver våde. Ja, men det er jo da det normalt. Ja. Det men det må man så ikke med, at de skal være våde. De skal være våde, ja. Til at sende nogle paraplyer afsted. Hvad med pengene? Hvem skal have dem? Jamen, det er da statskassen.
Okay, så er det en meget god idé. Det? Ja, det er en meget god idé. Ja, det er, ja, ja. Så højst sandsynligt, så blev vores skat jo sat ned fremover. Ja, ja, ja. Det vil sige, del med optimisten der. Hvis vi nu indfører en masse afgifter af den karakter, ja, så skal vi ikke betale skat. Ja, ja. Så, så bliver vi skattefri. Ja. Ja. Og det er da muligt, at de er på vej i en rigtig retning, uden vi ved det. Ja. Men, men det vi ved indtil vi er, så synes vi, det, det er noget hokus pokus, vi laver det. Ja. Ja. Ja, det er det. Ja. Men hvad katten er der egentlig galt med os danskere? Altså, jeg kan ikke forestille mig, at man laver... Der er masser af lande, der er kendt for at have byråkrati. Ved syd for grænsen er man jo kendt for, at det tyske byråkrati kan være særdeles effektivt og meget, meget svært at omgå. Mm. Men jeg har aldrig hørt, at man i Tyskland skulle have en så fjollet regel som byggetilladelse for at slå en bardun fast i jorden. Hvorfor er vi sådan herhjemme? Ja. Jamen det, vi er danskere. Det, det er synd, synd og skam. De tror, at vi er mere veludviklet. Der er et land som Italien, man kan aldrig nogensinde forestille sig, at de skulle have noget byggetilladelse for at slå hotel op. Det vil jo være imod hele deres kultur. Ja. Men vi sælger jo gerne vores kultur for at få nogle byggetilladelser og alt sådan noget. Ja. Så vi er på vej i en rigtig, eller vi er på vej i en rigtig, for en gale retning. Ja, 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 så er det. Lidt for meget sort-hvid samfund, overvågningssamfund. Ja, vi må danne et nyt parti, der er imod byggetilladelse på teltet. Ja, det må vi gøre, ja. Det er jo fjolde, det skal søges om tilladelse hver eneste år. Man kan få en for et år ad gangen. Kun for et år ad gangen? Ja, for et år ad gangen. Nå, men det samme telt til næste år. Hvorfor skal man så søge det en gang? Det skal man, det skal man. Jamen, så får de da penge i statskassen, hva'? Det er jo ikke sikkert, at det telt står samme sted. Det skal søges hver år. Det skal det. Aha, så hvis man drejer det 30 ja, grader, nej, det, 280 grader. Ja, nej, det står i loven, at vi har været inde og kigge, og det står altså, at det skal søges hver år. Hvis du har certifikat på det, så skal det ikke. Men hvis du ikke har certifikat, så skal det søges om byggetilladelse hver år. Ja. Så det får det med travlt ned på kommunen. Ja, det gør det. Ja. Men så kan de jo få ansat nogle flere medarbejdere. Ja, det kan de. Ja, ja. Og der bliver flere, der bliver syge, de går jo ned og stresset sådan noget. Ja, så, ikke? Ja. Så at man skal... Medarbejderne eller dem, der skal have tilladelse? Begge du. Jeg kan alligevel ikke lade være med at spørge og tænke på, at det er egentlig underligt, at vi danskere, der er anset for at være Nordens, hvad skal vi sige, latiner, og det er måske et stærkt udtryk, men et afslappet folkefærd, at vi har denne umådelige respekt for, at regler skal holdes, de kan ikke bøjes, loven skal holdes, det kan ikke bøjes, der er ingenting, der kan rokkes ved, det skal være, som det står skrevet der. Ja, men det er også noget, der kun er kommet efterhånden. Ja. For en gang, da svenskerne de sagde, jamen i Danmark, der kan alt lade sig gøre, ikke? Og svenskerne, de har jo de skrampe regler, og de skal overholdes, og alle de ting der. Det er lige før, de er ved at være mere fleksible end os. Ja, ja. Det føles i hvert fald sådan nogle gange. Det gør det. Tror du virkelig, at politiet skal rundt og kontrollere her til sommersted? Eller til sommer, hvor alle teltene er? For eksempel at tage markedspladsen op ved hvad hedder det? Vorbas og Marked. Tror du, de går rundt og kontrollerer alle de telte og giver dem en bøde? Det har det da ikke tid til. Jamen, så må vi da have nogle flere betjente. Ja, det må vi sammen. Ja, det er, ja, det er rigtigt. Og så skal vi altså have krasse nogle bøder ind, så vi kan finansiere det. Ja. Så det faktisk siger, at arbejdsløsheden, den kan falde i kraft af det her penge. Jamen, nu skal de jo også have sådan nogle dankortautomater, sådan noget. Dem skal de jo have alle sammen. Det skal de, rundt og tjekke dem af. Sådan noget. Før man havde en kasse, jeg ved ikke, om det var sort eller hvad den var, men der putter man jo penge i. Ja, man har en cigarkasse. Man cigarkasse, ja, det er jo rigtigt. Ja, jeg kan godt huske det. Ja, det er fordi pengene bliver afskaffet efterhånden, ikke? Jo, det gør det jo. Det pengeløse samfund, det er inden for 5 år, siger man jo. Ja. Ja. Hvorfor kan vi så ikke bare lave nogle hvide sedler, hvor vi sætter et beløb på en underskrift, ligesom man gør, når man spiller kort? Ja. Ja. Det kan være, at vi ender der. Det ved vi ikke. Gældsbrev. Der er noget andet, vi også skal snakke om, nu efter vi har hældt galde ud i æteren. Det er det faktum, at Jordrup er blevet en byzone. Jordrup, det ligger sådan set ude på landet, kan man sige, men er nu kommet ind i Kolding, og er nu blevet en del af Kolding by. Hvorfor nu det? Urbaniseringen er kommet til Jylland. De har selv ønsket det. Ja, de har, der har været en borger afstemning om det, og de har selv ønsket det. Ja. Hvad er fordelen? Fordelen det er jo, at med hensyn til byggeri, men så bliver grundene sikkert også til større. Der ligger jo en ridehal ude, de er jo sådan lidt klemt, for de vil jo ikke gerne ind under byzonen. Det er vel også frygten for, altså nu tror jeg ikke lige, Jordrup bliver udkants Danmark i sådan lige inden for det næste par år, men altså det er måske også frygten for det, at man kommer til at stå tilbage for den udvikling, der foregår i byerne, hvor der er i den tid, vi lever i nu, at byerne er sådan
hjerterne, der banker i landene. Ja. Altså, så det er for forretningslivet ude også. Ikke? Mm. Altså, ja. De ser forretninger, de lukker efterhånden. Ja. Og hvis der kommer en 5-6 stykker mere til, eller hvad der kan komme til sådan en by, det ved jeg ikke. Og der kan nok komme lidt flere til, håber man. Så kan de holde forretningen i gang, så lukker de ikke. Altså, hvordan, så bliver det jo udkendt. Ja, det, okay? Det er større attraktiv for borgere at flytte ud til, at det stadigvæk er en del af en større kommune. Ja, det er der har de jo en brugstue, og den håber de, at den fortsætter. Ja. Men hvis det var efterhånden, husene bliver tomme og sådan noget, jamen, så eksisterer den der pludselig heller ikke mere. Nej, det kommer an på, hvor lang tid det går, og de kan give tilskud til brugserne. Ikke? Ja, det skal jo helst give overskud, men de har råd til at have en vis mængde, der giver underskud. Ja. Men for at de kan ligesom komme op der, hvor de er med til at give en skæv til foreningen, så skal det nok være byzone. Ja. Men de kan vel ikke se så billigt i skatten, om nu skal være byzone? Det tror jeg ikke, det er noget med skatten at gøre. Det tror jeg faktisk ikke. Det er så landzone, er det ikke lavere beskattet end byzone? Nej, de har noget af det her landsbyloven. Mm. Og der er for eksempel, hvor man her fra Kolding Kommune giver tilskud hver år. Den får de jo ikke mere til landsbyer. Mm-hmm. Men kan det så ikke være, at de får nogle, altså, der er nogle andre puljer i forhold til også til kulturelle liv og foreningslivet og så videre derude, hvor der er, at man som en større kommune, som en større by... Jeg tror, det kommer ind under for eksempel Bamdrup og Christiansfeld og sådan noget. Det er også byzone. Ja. Det tror jeg, det er det samme. Fordi ellers når det er landsby, så får de altså tilskud. Jeg ved ikke, hvor mange tusind kroner, men det er vist temmelig meget. Det er der. Men kan man ikke ane, hvad skal vi sige, en form for lyst til vokseværk? Fra Koldings side, fordi Kolding er jo blevet, nu efterhånden blevet en stor kommune med mange landsbyer, der på en eller anden måde skal hænge sammen med hovedbyen. Ja. Kan man ikke forestille sig nu, at Kolding vokser ud langs med vejen ud mod Vesternebel, og så til venstre ned for at komme ud til Jordrup, og andre steder, Sønderbjerg og så videre? Mm. Det gør den jo, ikke? Kolding bliver jo større og større efterhånden. Kolding ligger jo godt, og Kolding er jo også samlingssted for mange ting. Den skal jo blive større. Det ligger jo i alle mennesker. De skal jo rykke fremad. Ja, nu diskuterer man jo i regeringen, om man skal have 0-vækst eller man skal have 2% vækst. Det er jo ikke noget, de bestemmer derovre. Det ligger jo i forretningslivet, om de skal have vækst eller ikke skal have vækst. Ikke? Og om landmændene sælger deres jord. Ja, om landmændene sælger deres jord. Det gør de jo i Jordrup, ikke? Ja, det gør de jo, det er rigtigt. Ja, det ser man jo. Det, de havde regnet med at arve fra bedstefaren, derhen, ikke? Det var jo jord. Det kan de jo købe noget for, som sådan, de kan få kredit på det, ikke? Jo, man kan selvfølgelig sælge det og få penge til at købe for. Og det er det, man kan nu ved at gå ind i byzonen, så får man nogle penge hjemme. Det skal lige huske på en ting, det er, at det er jo ikke noget, der er trukket ned over dem. De har selv ønsket det. Ja, det er det. Det har de. Det er jo en forskel, synes jeg, absolut. Jamen, det er jo et ønske, der ligger i alle, at de jo gerne vil være større, og de vil gerne tjene noget mere, og alt det der. Det er jo putteivs fra fødselen af. Jamen, jeg tror lige så meget, det er, fordi de gerne vil have bygget rundt derude. Altså, det er folk til at bebo. Ja. Og der ikke bliver tomme huse og sådan noget. Bundemanden kan sælge sit jord. Ja, også det. Blandt andet. Ja. Og kommunen kan sælge nogle byggetilladelser. Ja. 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 Og vi kan få en mark ude i Jordrup, der kan bruges til markedsplads, hvor man kan få nogle byggetilladelser. Ja, og så via de byggetilladelser også, så kan vi få folk i arbejde. Ja, også det, ja. Det er lige før, vi får til at hænge sammen. Ja. Lige før, vi støtter byggetilladelser. Ja, det er rigtigt. Nå, vi stopper her i den her omgang. Vi er her tilbage næste uge.